In Ferro Atrium er nu navnet på Forum Horsens nye hal 3. Hallen blev indviet forleden ved en sammenkomst i det rummelige areal, der udgør indgang og foyer. Størsteparten af de nye 1800 kvadratmeter udgøres af en hal med plads til tusinde mennesker. Hallen er fleksibel, da den med en foldevæg kan deles i to. Hvis man slår op i historikken om idrætsanlæg her på Langmarksvej i Horsens Kommune, vil man få et ganske overvældende billede af stor bygge- og anlægsaktivitet. Det går lige fra det første stadionanlæg, og der er svaret skyldig for datoen, om det var før eller efter 2. verdenskrig, men jeg ved i hvert fald, at der er personer herinde, der har historikken, så spørger dem blandt andet Kurt. Men nyt stadionanlæg, ny tribune, svømmefaciliteter, indendørs og udendørs, parkhal, Forum Horsens del 1 og del 2 med stadion, hjemsteder for flere organisationer og kredse inden for idrættens verden. Hvert led er blevet til under overvejelse af, hvordan det kunne indgå i det eksisterende. Et tydeligt eksempel er jo parkhallen lige herovre, der ligger flot og funktionelt indkredset af Forum Horsens på alle sider. Lige fra første spadestik har børn fra børnehaven Flintebakken fuldt byggeriet. Udvider Forum Horsens med sal 3. Det er et udtryk for rigtig, rigtig meget aktivitet og dynamik hele vejen rundt i vores kommune. I Horsens, og ikke mindst her i dette fantastiske event, møde og idrætsmækka, som Forum Horsens er. For her kommer i tusindvis af mennesker, både vores borgere, rigtig, rigtig mange gæster fra rigtig mange dele af landet og udlandet. Og vi kommer her og færdes for at dyrke idræt, holde møder og konferencer. Og jeg vil betegne Forum Horsens som et helt enormt stort, kraftfuldt center for idrætten i Horsens. Og det er vigtigt både at fastholde, men så sandelig også at videreudvikle. Og her er der naturligvis en fremtidig opgave for Parkhallens bestyrelse, som jeg gerne vil sige tusind tak for det her store stykke flotte arbejde, I har leveret. Det gør I generelt set heroppe. Men jeg mener også, at Parkhallens bestyrelse og naturligvis også et kommende kulturudvalg kommer til at beskæftige sig med, hvordan hele det her smukke anlæg kan og skal udvikle sig i de kommende år. Den nye idrætssal, vi så officielt indviger i dag, har jo fået en helt optimal placering, så den kommer til at fungere både sammen med Casa Arena, som vi har herovre, og sammen med Forum Horsens som en selvstændig enhed. Og denne udvidelse af vores anlæg vil helt klart medvirke til, at vi også i fremtiden med gode kræfter i byen kan tiltrække og afvikle både store og små arrangementer. Og så skal man huske på, at Forum Horsens, som er herovre, som I kender den i dag, blev åbnet i september 2004, altså for 12 år siden. Og derfor er det her nybyggeri jo også med til at gøre Horsens og Forum Horsens mere tidsvarende og mere fremtidssikret. Ja, tusind tak. Jeg vil gerne sige det, fordi at man kan jo næsten kalde det en form for multihal. Og multihaller, det er jo noget, vi skal have en række af rundt i oplandet. Som I ved, så er Kulturudvalget byrådet, der er blevet vedtaget, at Østbirk, Lund, Hovedgård og Stensballe skal have multihal også. Og når man så kigger på det pragt eksemplar herinde og det forløb, som der har været, jamen så håber jeg, at den proces ligesom kan fortsætte fremadrettet. Når vi så står og kigger rundt på de her, som Peter siger, helt fantastiske lokaler, så kunne man sige, at det er sådan en selvfølge, at vi er nået her til i dag. Det er altså tilladt mig at gå lidt tilbage og kigge i annalerne og for at se, hvordan nåede vi indtaget hertil. For var det en selvfølge? Det var det faktisk slet ikke. Hvis vi går helt tilbage til 1988, der var Jan Trøjborg, han var formand for HFS. Og på det tidspunkt, der luftede han tankerne om en stor ny
opvisningshal, et stort nyt center. Det blev modtaget sådan lidt blandet. På det tidspunkt var det jo Henning Jensen, der var borgmester, og der var en meget stor plan om Horsenshuset. Jeg ved ikke, om I kan huske helt tilbage dertil. Jeg kan ikke, det var i hvert fald... Det var ikke lige der, jeg havde interessen på det tidspunkt, men man ville samle simpelthen konference, idrætshal og alting nedlående i dag, der hvor Horsenshuset ligger i dag, men man havde langt større planer med det. Og når vi så også lige tager et emne op, måske der ikke er helt... vi har i hvert fald forsøgt at tage lidt med, kan man sige, i forhold til AC. Så var der noget omkring en lounge og nogle andre ting, jeg vil ikke komme nærmere ind på det her, men der er det jo til gengæld rettidig omhu, at vi så har hal 3 til nu også at kunne varetage for sponsorer og andre, og har et fantastisk sted, de kan starte og komme ind, samtidig med at vi udbygger den vision, som vi havde for budget i 2016, nemlig at vi også skal have konferencefaciliteter til byen, så vi igen kan konkurrere med vores nabobyer. Og det lykkedes jo til fulde her, med den sidste nye knopskydning op. 1, 2, 3, så laver vi knappesoler på det. Så vil de voksne til at lave knappesoler. Og mens de voksne så laver knappesoler. Og så skal vi lige have de der voksne til at lave knappesoler igen. Skal holde med snoren alle sammen? Ja, alle sammen skal være med. Og så vi kan vi finde den der vej, så er alle med hukken. Kan vi så ikke, så kigger vi den vej der. Skal vi lige hjælpe med den der klappesolo en gang til? En COA, som er her med og åbner, tak for hjælpen før. Tillykke til os alle sammen. Hvad betyder det så for Forum Horsens og Parkhallen og hele institutionen her, at I har fået de ekstra lokaler? Det betyder meget for os. Vi har jo levet eksisteret nu i 12-13 år, og vi må sige, at udviklingen uden for Forum Horsens løber afsted. Og det vi havde for 13 år siden var bestemt tidsvarende, men ved vi får den nye sal 3 med, så bevarer vi størrelsen på en attraktiv konference idrætscenter, så vi kan være med i team og stadigvæk være en attraktiv medspiller på nationale arrangementer. Og der er jo også noget med, at hidtil har konferencerne skubbet idrætten lidt i baggrunden. Nej, det synes jeg ikke. Altså, jeg synes, vi har stor succes på idrætsområdet, og på idrætsområdet, der har vi rigtig mange landsdækkende arrangementer, hvor man udnytter vores placering midt i landet, og rigtig mange synes, at det er attraktivt at komme til Horsens, fordi det er et godt sted at afvikle indendørs arrangementer, på grund af, at hele landet kan nå frem til Forum Horsens kl. 10 om formiddagen.